så er der altså kommet Kundalini-citriner online. De er jo bare fuldstændig fantastiske som altid. Det er ved at være lidt tid siden, vi har haft det sidst. Og denne her kvalitet er... Jeg kan slet ikke... Den er så vild, den er så høj, og de er så klare, og nuancen er intet mindre end perfekt. Kundalini-citrin er kendt for at bære en livgivende energi. Den er helt vildt vidunderlig at arbejde med. Den skaber så meget glæde, den bringer en masse kreativitet til en selv, og de her, det er bare sådan små buketter af krystal. Det er mega sjældent at se citrin dannet i klyngeformationer. Det er kun Kundalini-citrin, du ser det ved. Det er kun et eneste sted i verden. De bliver skabt. De er fantastiske. De er simpelthen fantastiske. Hvis du vil med Kundalini-citrin, så har vi den jo altså også i en kæmpe variant her. Den er cirka lige så stor som mit hoved. Hvis du er nysgerrig på den, så skriv lige en besked til mig.